Hej, goddag og velkommen. Vi er Klimapanelet. Vi vil se på, hvad der sker, hvis temperaturen stiger et par få grader. Jeg er Kasper, det er Anton, og vi er Klimapanelet. Ja, for det kan være svært at forestille sig, hvad der sker med os almindelige danskers hverdag, hvis temperaturen stiger bare et par få grader. Derfor har vi, i dagens anledning, lavet en kortfilm om, hvad der vil ske, hvis temperaturen stiger med. Hej, og velkommen til Klimapanelet. I dag er vi taget ud for at kælke. Anton, skub mig nu! Ja. Men som I kan se, folkens, er der desværre ikke noget sne. Det er, hvad der kan ske i Danmark, hvis temperaturen nu stiger 1 grad. Take 12. Så skal du være med på noget frækt. Jeg kan altså ikke. Nej, der er for varmt. What the fuck? Så, nu har jeg så set, hvad der sker, hvis temperaturen stiger henholdsvis 1-2 grader. Men hvad sker der så, hvis temperaturen stiger 3 grader? Du lugter lidt sjovt, Anton. Det er jo simpelthen fordi, at Danmarks vandforsyning er sluppet op. Der har altså ikke været bad i 3 måneder. Men jeg har også lagt mærke til sådan en ånden, Kasper. Hvad er der med dem? Ja, der er ikke mere vand i Danmark, så jeg har ikke børstet tænder. Ja, der kan I bare se, folkens. Det er vigtigt, at vi værner om klimaet. Det er, hvad der kan ske, hvis temperaturen stiger 3 grader. Goddag. Dette er en introscene. I Danmark er det nu blevet så varmt, at elværkerne ikke længere vil fyre op. De er simpelthen bange for at udlede mere CO2. Så derfor må vi selv producere vores strøm. Lige om lidt vil I se en helt almindelig gennemsnitsdansker, som der selv er nødt til at producere strøm, fordi han vil have lidt toast til sin morgenmad. Velkommen til. Dette er Klimapanelet, og vi er i dag taget ud for at tale med gæstestjerne Niklas Johannessen. Så Niklas, hvad synes du om dine moderne klimaproblemer? Jeg synes, at det er begyndt at blæse meget op. Vi er desværre nødt til at afbryde dagens udsendelse på grund af meget kraftigt blæsevejr. Farvel og tak. Goddag, og velkommen igen til Klimapanelet. Jeg har måske lagt mærke til vores meget mærkværdige påklædning i dag, men det er simpelthen fordi, at det er blevet for varmt til at have noget andet på end bare underbukser. Og den eneste fordel ved, at der er så varmt, det er, at pigerne heller ikke har noget tøj på. Så I kan se, kære medborgere, hvilke ekstreme klimaforholdene har drevet os ud i. Så husk folkens, pas godt på klimaet. Det var alt for denne gang. Vi vender tilbage i næste uge med nye reportager. Det var Klimapanelet.